Yes, nu prøver vi at lave en helt almindelig gåtur. Vi går en halv bane. Jeg fortæller lidt om mig selv. Lad os komme derudad. Kom. Jeg hedder Louise. Jeg spiller i Bayer 04 Leverkusen. Da jeg var mindre, der har jeg altid godt kunne lide at dyrke rigtig meget motion. Jeg har både gået til fodbold, håndbold, gymnastik, badminton, bordtennis. Ja, jeg har prøvet lidt af hvert. Og da jeg var mindre, havde jeg ikke så meget fokus på min puls. Men i dag, der går jeg nærmest altid rundt med min pulsur. For at holde øje med, hvor meget jeg laver til træning. For at se, om det er hårdt for at komme i bedre kondi. Til daglig der træner jeg 3 morgentræningspas, hvor et af dem er styrketræning, og de andre 2, det er individuel træning. Udover det, så har vi 5 træningspas om aftenen, hvor et af dem er atletisk træning, som vi laver inde i den her hal. Der laver vi nogle forskellige hop og nogle forskellige ting, hvor vi både får pulsen op og ned. Ja, lige nu der er jeg jo i Tyskland, så det er spændende at prøve, og en anderledes måde at træne på. Så vil jeg gerne høre lidt om jer og jeres motionsvaner. Jeg vil gerne have, at I skriver på jeres papir, hvad for nogle hobbyer I går til. Om det er ridning, om det er fodbold. Det er mig lidt ligegyldigt. Men prøv at skrive det på. Det vil jeg være rigtig glad for. Vi er nået en halv omgang nu, og vi skal tage pulsen. Vi sætter fingrene op, og vi kører om 3, 2, 1, 10. Done. Jeg vil gerne have, at I skriver jeres resultat op i vores gåtur. Og så vil jeg gerne have, at I fortæller mig, om det var tæt på hvilepuls, om vi var tæt på makspulsen, hvorhenne vi ligger.